Hej Selina. Hej. Hvor er vi i dag, hva'? I USA. Ja, hvad sted? Orlando. Florida. Florida er vi jo i. Nå ja. Men Men vi er også i Orlando. Det hedder byen i hvert fald. ja, og hvad er det her for et gammelt sted, vi er ved? Det er vores hus. Det er et hus. Ja. Vi har lavet. Hvordan ser det inde i ud? Så det Hvad er den deroppe i første sal til? Det er mig og dit soveværelse. Mig og mit soveværelse deroppe. Ja. Og bag ved døren er der en computer. Yep. Lad være sådan, at du skal ikke trykke på nogle af knapperne. Det gør så, at den bliver tændt. Hvad er det? Ja, du vil lige skubbe den ind. Og Det kan jeg altså ikke. Ja. Selina, jo, du kan. Nej, jeg havde faktisk puttet vores købemænd oven i pakket ind, og så puttet det oven i. Nu har jeg bare lagt Og den anden. hvad er det for en bjørn, du har der? Det er min bamse. Hvad hedder han? Han hedder Koda. Koda. Er han fra Bjørnebrødre? Ja, og han er fra Disney World. Det er der, jeg har købt ham. Det. Nå, hvad er det her, mor råder med? Det er alle mulige bare ting. Hvad er det her for en ting, den står i? De er i? Det er en køletaske. En køletaske. Det er en stor køletaske, ikke også? Ja. Og det her er køkkenet. Der kan vi lave te, og klokken er 9:34. Og vi har morgenmad. Ja. Og sådan. Og så har vi vandhane og kaffe. Og og her har vi også vaskemaskine. Og hvad var det nu? Vi har hvad er det hedder? Ja, morfar. Og så har vi også sådan en, der puster kold luft Og vi har morfar. ned. Vi har morfar. Og så har vi sådan en, der laver mere luft. Og så nu kommer vi udenfor igen. Det her er hovedbygningen. Vi har også morfars seng. Ja, den har jeg vist. Og en eller anden ting, der viser, hvor meget det blæser. Og det er vores bil. Ja, den med åben bagagerum. Ja. Så, Og det er en af dem, vi har lavet huset fra. så er vi ved at være der. Ja. Skal jeg lige komme forbi dig? Og dig? det her er en terrasse, vi har. Yep. Og hvad er det næste hotel, vi skal på? Det er Nede på. Kom lige, du skal lige se noget. Flotte blomster. Ej, sikke nogle flotte blomster. Og en gammel stol og alt muligt. Nej, du skal lige... Hvad for en af dem synes du, der er pænest? Den, der springer mest ud. Det synes jeg også. Synes du ikke, denne her er den pæneste? Indtil videre. Jo, de er begge to rigtig pæne. Vi ses på næste hotel. Farvel. Farvel, jeg synes alle blomsterne er pæne. Hvad med dig, Koda? Gider du sige farvel? Farvel. Det passede